welcome to this video. Velkommen til den her vlog. Jeg går over i lyset, så vi ligesom får lidt pænere billeder at se på. Man kan godt høre, at jeg lige er vågnet. Der er baggrundsmusik her. Det slukker jeg lige. Det, der skal ske i dag, det er, at mig og Mille og hendes venner, de skal til København. Og det er fordi, at Mille og hendes venner skal være med i Versus. What? Og jeg skal bare køre dem derover. Yes. Fedt liv. Og så skal jeg mødes med nogle venner. Jeg er virkelig forpustet. Men det var også det, da vi kom hjem fra Tyrkiet her for en uge siden. Der slæbte Mille lige sådan en rigtig god baksille med hjem. Så hele familien har bare lagt med bræksyge. Pislæks. Men nu er klokken 8:45, og jeg har været op. Og jeg har altid turban på i de her vlogs, når jeg filmer hjemme med min mor. Sjov lille ting. Nå, hun skal gå ind og væk hende. Hun ved ikke, at jeg vlogger. Og det her, det er verdens sødeste pølse. Pølle, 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 pølle. It's a beautiful day in Zamunda. Hvad er meningen her? Gæt hvad jeg laver. Vlogger? Yeah! Er du klar til at være på tv-stjerne? Vi kører om lidt under en time. Hallo? Er du der endnu? It's a beautiful day in Zamunda. Mille, hun har altid været tendens til at have været rigtig morgensur. Jeg har været oppe i lang tid. Der er vist en og snoller før sengetid. tv-stjernen skal afsted. Go, go, go! Nu mumler hun et eller andet. Vi vil lige få det sidste gjort klar på plads. Så tror jeg tager med lige om lidt. Så. Det var der, I var. Jeg tror lige, vi laver noget morgenmad. Mille, hun gider ikke rigtig at komme op. Sådan er det jo, når man har fået lov til at få 15 minutes of fame. Så må man godt opføre sig lidt som en diva. Nej, der er låst dig. Yes. Yes. Jeg elsker seriøst at komme hjem til min mors køleskab. Prøv at dyrke, hvor meget der er. Hjemme med mig, der står der en mayonnaise, en remoulade og 2 tomater. Yes. Ristet rugbrød med leverpostej og agurk. Det er fandme godt. Jeg tror bare ikke, der er noget agurk. Jo. Er du verdens sødeste lille bassetrol? Basse. Du er bare en stor og fed tyk rullepøls. Er du bare nut. Mumsi. Ja, det er nok ikke insta-værdigt, men det smager fandme godt. Det, jeg elsker mest, det er virkelig at stå tidligt op og bare have tid til at nyde min morgenmad. Bare sidde og hygge mig med min morgenmad. Det tror jeg, det er mit favorittidspunkt på dagen. Så vil jeg hellere stå en halv time tidligt op og sådan bare tuller, inden jeg vil stresse ud af døren. Det vil jeg lige dele med jer. Nu er klokken altså 10:10, og jeg har ikke hørt noget som helst livstegn fra Mille. Kan jeg vide, om hun stadig bare ligger i sin seng? Er det nu dig? Mille, den er 10:10. Du skal da op. Nej. Jo, vi kører om en halv time. Mille. På. Stop. Vi kører om en halv time. Kom nu ud af fjerne. Jeg troede seriøst, du var stået op. Jeg troede, du var i gang med at gøre klar. Så vil du komme ind og filme min bare røv, eller hvad? Ja. Teenager. Så har jeg lige pakket lidt godt til ganen. Det skal nok blive godt. Og Mille, hun er stadig ikke stået op. Sådan er det jo. Det kan jeg ikke gøre for. Færgen venter ikke på hende. What a beautiful day in Zamunda. Er du mut? Er du spændt? Lidt. Er du nervøs? Lidt. Okay, fucking fed spørgsmål. Har du pakket det hele? Har du ikke? Vi kører om 10 minutter. Så er vi på vej ud af døren. Så som altid så rejser mig og Cecilia en fjeldrev. Det er faktisk ikke engang. Så nu vil vi køre hen efter de andre. Der er de røvhullerne. Hvordan har I det? Glæder I jer? Indtast telefon. Hvad fanden er telefonnummer? Er det bare Moras? Det kan jeg da ikke i hovedet. Det kan jeg godt. Ja, fuck. Ja. Der er en kombardomand. Ned med vinduet. Kom bare, du. Og vi holder herovre. Det gynger. Du er helt mørk. Ser du GPS til? Hvad? Så ved jeg ikke, hvordan man gør. Så er vi lige kommet til Fields. Hvor er vi henne? Vi var kørt så lille bitte op. Så er vi kommet i Fields, leder efter mad, og vi har mistet Milles venner. Ja, der. Vi kan ikke finde noget mad, og Mille hun blogger os på sin Snapchat. Vi går i Fields, de ved ikke, hvad de skal have spist, så vi går bare i rundgræs. Fed liv. Så er vi og får noget. Hvad er det, du har købt dig? Det var gratis. Var den? Ja. Lad være. Gå så med jer. Så må du have det, ikke? Nu skal bananerne til ind til Versus. Hej. Husk din kontrakt. De her hemmelige papirer. Det er færgebilletten. Færgebilletten. Tjek om det hele er der. Det hele er der. Vi ses, ikke? Ja, vi ses. honeymoon. Skriv så snart I ved, I er færdige. Ja, tak for turen. Vi ses. Hej. Hej.
Nu har jeg lige sat mig i DR-byen. Så skal jeg finde adressen ud til Postyr Postproduktion. Det er et produktionsselskab, hvor en af mine venner arbejder. Som jeg skal ud og hente, så det sætter jeg lige GPS'en til her i myldretrafikken, så det er mega lækkert. Hvor blev de af, TV-stjernerne? Går de derind? De går derind. Head in the road! Så er der bare fuldstændig kø i København. Fed. Så holder jeg og venter på Emma. Ej, der kommer nogen og kigger på mig, nu bliver det akavet. Jeg håber, det er her, hun arbejder. Jeg har aldrig været her før. Det er en fritjob-film. Noget, der hedder Postyr Postproduktion. Postproduktion, det er det sidste, man foretager sig i en filmproduktion. Så det vil sige, at man har det er det første, man foretager sig, en produktion som postproduktion. Postproduktion er også min favoritting, og det jeg beskæftiger mig mest i. Så det er fucking nice, hun har fået en plads her. Så jeg håber, det er her, hun kommer. Det skulle være her kl. 17. Og de andre er som sagt kommet ind til DR. Og Mille, hun siger, at de bare sidder i en kælder og venter. Ellers var vi 3 timer ude i Fields, hvor vi skulle have tiden til at gå. Det var røvkedeligt. Hvad fanden blev hun af? Nå, men når Emma kommer, så skal vi ind til byen af. Så tror jeg, vi finder et sted at spise. Så kommer der en, der hedder Daria. Og jeg tror, jeg lægger telefonen lidt væk, når de kommer, fordi det er så mega lang tid siden, jeg har set dem. Så jeg vil gerne sådan hygge med dem. Klokken er snart 5 minutter over 5. Det kan være, at jeg lige skal skrive til hende. Der var Bimse! Så er vi kommet ind til centrum. Vi mangler stadig Daria. Hun får først fri kl. 19. Men vi er lige parkeret om ved Operahuset. Der er gratis parkering efter kl. 15. Hvad griner du af? Emma! Den grin! Det er bare til hele verden. Der er gratis parkering! Gratis! En lille hemmelig film. Næste gang vi kommer til København, så er det bare alle optaget pladser. Nå, men det fandt vi lige ud af, så det var et godt lille fif. Nu går vi og chiller. Jeg tror, det er en halv time til der er fri. Jeg tror, vi skal finde noget. Jeg får hår i hovedet. Jeg tror, vi skal finde noget something to eat. Sushi. Det er underligt, der er ristet løg på. Så er jeg lige kørt ud til DR. Jeg har lige sat der af derhjemme, og Emma er taget hjem. Vi har været ude og spise running sushi. Mega hyggeligt at se dem igen. Nu kan jeg ikke finde de fucking bananer. Og de skulle komme her ude ved DR, hvor jeg satte dem af, og de er her ikke. Lad os håbe, se om det går godt. Jeg har fundet dem. Kommer der på vejen. De ser glade ud. Og de løber. Gik det godt? Ja, nej, det må vi ikke sige. Nej, lige nu har vi været i værtshus. Var det sjovt? Meget sjovt, meget godt. Hvad spiser du så? Jeg har påske. Hvad fuck? Et pukkeæg. Må det jeg se? Jeg kom til at slikke på det. Så ruller vi. Ses der byen. Tak for nu. Vi holder lige på en resteplads. De er lige inde og hente noget McDonald's. De var mega sultne. Det var sådan set den her dag i København, hvor min søster skulle være med i værtshus. Jeg håber, I synes, vloggen har været okay. Jeg synes, det var meget hyggeligt at filme. Jeg fik set nogle venner, og vi skal egentlig bare resten af tiden. Nu her skal vi køre hjem af. Så der er måske 3 timer hjem af. Så det tror jeg bare, I helst vil være for uden at se. Så jeg tror, jeg slutter vloggen her. Jeg håber, I kunne lige give den et like, hvis I kunne. Abonner, hvis I har lyst til det. Ellers er der ikke... Hvad er det for en bass, der kommer? Der er nogen, der spiller total bassmusik i en eller anden bil. Nå, ellers så er der ikke mere tilbage end at sige, at vi ses på den anden side. Hej hej!